Med dig. Hvorfor bruger du ikke munden og siger galop til ham? Har du glemt det? Han lysner på den, for jeg prøvede før. Jo, det vidste hun godt, for det gjorde hun allerførste gang, hun prøvede ham. Hun har glemt det. Bare til galop, så laver han galopspring. Ja. Jeg gjorde det før, inden I kom. Jeg prøvede ham til, jeg skulle lige prøve ham an og se, om han fangede den stadig. Det gjorde han altså. Og det er ikke så længe, jeg har trænet det, men prøv at gå ned i trave, og så prøv at se galop til ham igen, hvis du har lyst.